Hej og velkommen til første episode, pilotepisoden af det, jeg har valgt at kalde Rodcast. Mit navn er Kars, jeg står for Battle Rap Ligaen Rod København, og jeg synes, der manglede en platform, der talte om battle rap, og ikke bare producerede battle rap. Jeg synes, der manglede noget content til at diskutere, noget content til at analysere, noget content, der ligesom dyrkede den her kultur, også lidt fra et tilskuerperspektiv. Så derfor så vil jeg prøve kræfter med det her. Podcast oplagt hedder Rodcast, og forhåbentlig så bliver det den første af mange episoder. Har nogle forskellige idéer til emner, vi kunne tage fat i. Men derfor skal I selvfølgelig også, hvis der er nogen, der ser det her, lytter til det her, sig endelig til. Skriv en kommentar, hvis der er noget, I gerne vil have, jeg eller andre i miljøet tager fat i, taler om, debatterer, diskuterer, som I tænker kunne være spændende. Den første episode kommer til at handle om DM i freestyle, Danmarksmesterskabet i freestyle rap 2025, som finder sted her den 1. november i den grå hal. Line-uppet er offentliggjort. Vi ved, hvem der er kvalificeret. Vi ved, hvilke seedingslag de er i. Og ud fra det har jeg prøvet at gætte på, hvem der potentielt skal møde hinanden. Så jeg har lavet nogle predictions. Jeg vil starte med at tale lidt om de 16 rappere, der er kvalificeret til dette års DM, deres potentielle styrker og svagheder, hvilket potentielt bliver en lille smule akavet, fordi jeg kender de fleste af dem ret godt uden for det her, så hvis der er nogen af jer, der lytter, så ikke tage det personligt, jeg prøver at være objektiv. Jeg er alle sammen pisse gode. Og nej, hele rigtigt niveauet er vanvittigt højt, også i år. Så jeg har tænkt mig at se, om der er nogle predictions, jeg kan lave nogle forudsigelser, nogle kommentarer, eventuelt prøve at kigge på line-uppet. Se, om jeg eventuelt har noget indsigt, og ellers så er formålet i hvert fald bare at starte en diskussion. Det jeg har tænkt mig at gøre, det er, at jeg har tænkt mig at gå stille og roligt gennem line-uppet på de 16 rappere, der har kvalificeret sig til dette års DM. For så vidt muligt prøve at analysere nogle potentielle styrker og svagheder. Og så har jeg lavet en bracket. Jeg har prøvet at forudsige, hvordan bracketen kommer til at se ud. Det er jo stort set umuligt, fordi turneringens bracket er ikke offentliggjort. Jeg ved ikke, hvem der skal møde hvem. Men man kan lave nogle forudsigelser baseret på seedingslag. Og så må man se, hvad der sker. Det er jo i princippet rent gætværk, det her. Men det er sjovt, og forhåbentlig kan det starte noget diskussion. Jeg går igennem seedingslagene et af gangen, så vi starter med det første seedingslag, som jo så naturligvis starter med den forsvarende mester, Elias Benafian. Han vandt sidste år. Han har vundet før. Han vandt også i, jeg har lyst til at sige 2019. Så han har vundet 2 gange. Og jeg ser ham også nå rigtig, rigtig langt den her gang. Elias, han er super fucking skarp. Jeg synes, en af hans største styrker, det er klart hans sådan underholdningsværdi. Han laver også en masse stand-up og sådan improviseret comedy ved siden af alt sit freestyle-arbejde, og dygtiggør sig inden for den disciplin. Han flower enormt godt, og han er ikke bange for at kaste sig ud i noget dobbelttempo, eller noget mere sådan melodisk flow, hvis det er det, han synes virker for at få en given punchline til at lande. Han er vanvittigt karismatisk. Ja, og igen super fucking sjov. Altså han udnytter meget af det der stand-up talent. Han er virkelig god til at rebuttle. Han gør ofte det, at han tager det, sin modstander siger, svarer tilbage på det med det samme, og får bygget, han kan jo nærmest bygge sådan et helt narrativ om en eller anden
bestemt linje modstanderen sagde, og så kan han få vanvittigt mange linjer ud af den ene fejl, du valgte at begå, eller ting, han synes er misforstået emne, eller whatever. Jeg har også skrevet fysik, og det er ikke kun fordi, jeg synes, han er en smuk mand. Det er simpelthen fordi, han udnytter meget, og det gør han også i sine skrevne battles, faktisk, sådan fysisk comedy. Jeg tror, det var en One Battles Champions Night, jeg så ham, hvor han rappede mere eller mindre hele runden i plankestilling. Jeg kan ikke huske, hvorfor han valgte at gøre det, men det var en del af det, at han rappede den ned fra gulvet. Han gør det meget i sine skrevne battles, hvor han vender sig om, og så er det ligesom en del af pointen. Han har en fantastisk rebuttal i sin semifinale mod Hasi, skreven battle også, hvor han laver et bottle flip, og det er ligesom en del af rebuttalen i sig selv. Det tror jeg ligesom tæller lidt ind i det, jeg synes, jeg ser ham gøre ret meget, hvilket er, at han har forstået, at en stor del af battle rap handler om øjeblikke, moments, ting, som giver mening også ud af kontekst. Og det tror jeg, det er ligesom det, han ofte jagter. Jeg ved ikke, om han gør det bevidst, men jeg synes i hvert fald tit, han når der til i hvert fald. Han har rigtig, rigtig meget held med det. At han, hvor jeg tror mange freestyler, mange battle rappers vil altid lede efter den linje, den vinkel, som får dem selv til at se fedest ud, for deres modstander til at se mindst fed ud. Hvor det Elias ofte gør, det er, at han leder efter den vinkel, den linje, som kan give battlen størst underholdningsværdi. Og det tror jeg er hans største styrke, at han forstår, at hvis han kan bidrage til at gøre battlen så underholdende, og så i gensyn værd, at man får lyst til at se den igen, for at spole tilbage til det han gjorde, eller det han sagde, eller det han slog en baglænssalgsmortale midt på scenen, eller så hvis han kan være den, der bidrager til det, så kan han også vinde på det. Så derfor er han selvfølgelig også en ret stærk kandidat til at vinde i år. Jeg tror også, jeg havde ham som vinder sidste år, forudsigelse. Bare lige for, jeg ved ikke, om jeg har skrevet det ned nogen steder, så det kan jeg jo nemt sige, men vi må se. Jeg tror også, at han er langt det år. En deltager nummer 2 i anden deltager i første seedingslag er MC Lillebror. MC Lillebror, han var runner-up sidste år. Han fik sølvmedaljen i 2024, hvilket også giver ham en automatisk plads i det øverste seedingslag. Jeg tror også, at hans største styrke er meget ligesom Elias, at han er virkelig, virkelig sjov. Men den type humor, han går med, er ret anderledes. Jeg har skrevet grænsesøgende i mine noter, og han er ikke bange. Han tager den der, det er på en eller anden måde meget klassisk battle rap. Han har mange linjer om at bolde din mor. Og han tager den ud nogle gange til nogle lidt sådan groteske steder. Han havde en linje mod, eller jeg tror, det var nærmest en hel runde mod Flammen, og sted, hvor han snakkede om, at han havde sex med Flammens søster, hvor Flammen så påpegede, at hun er ikke særlig, at hans lille søster er ikke overhovedet gammel nok til, at det skal være noget, lillebror skal beskæftige sig med. Og i stedet for at trække i land, så indser han, at det er, altså, det er freestyle, vi mener ikke det, vi siger, og jeg kan godt være en skurk i den her situation, jeg kan godt være klam, og så tager den bare videre, og fortsætter med at køre på det, hvilket ender med at blive et ret effektivt diss, fordi han ikke ligesom er bange for at gøre det. Det kan selvfølgelig også godt være en svaghed i sig selv, det kommer an på, hvordan dommertrioen ser på det, om de synes, den slags humor kan være en lille smule forældet, eller om de synes, det er fedt, at han ligesom tager den ud, hvor der ikke er så mange andre, der gør det. Han er generelt også meget sådan tilbagelænet i sin levering.
han er stabil. Han har et altså sådan et rigtig højt hvileniveau. Altså selv når han sådan, hvis han kører på sådan autopilot, så er det rimelig fucking godt. Så man ser aldrig sådan, synes jeg, kæmpe dyk i kvalitet fra MC Lillebror. Han er sådan rimelig stabil hele vejen igennem, og der skal også rigtig meget til ligesom at slå ham ud af den, eller få ham til at tabe tråden. Hvilket nok måske er en af hans største styrker. Tredje rapper i første signingslag er Den Lette Gade. Den Lette Gade han er sjov, for jeg tror jeg har set ham lave noget af det absolut bedste freestyle rap nogensinde. Men det er ikke altid, han rammer det niveau. Hans topniveau er vanvittigt højt. Men hvis man skulle sammenligne med Lillebror fra før, så er hans niveau en del mere svingende. De sidste par gange, jeg har set ham en del til Tag Team Torsdag i løbet af sommeren, hvor han har været vanvittigt god. Han har været rigtig god til One Battles hele året. Men så har vi også en situation, hvor han som forsvarende SmackDown champ kommer her til showet i år, og taber sin første battle mod Jæger, og taber sin anden battle mod Martine, som ellers også som debutant i den turnering ellers. Og det var egentlig, altså, og det var jo ikke ufortjent. Jeg synes både Jæger og Martine slog ham i de pågældende battles. Så sådan så det er altså spændende. Det er sådan lidt, om vi får gaden på en, altså på når han er på sit A-game eller på en off-dag. Sådan, jeg tror også han røg også ud ret hurtigt, selvom han var forsvarende mester i 2024. Han kom fra han havde vundet 2 år i streg, og kom nu og gik ligesom efter hattricket, og var også første seed som forsvarende mester i 2024. Men han nåede ikke så langt. Jeg kan faktisk ikke huske præcis, hvornår han blev slået ud, om det var i 8-delsfinalen, eller om det var i 4-dels kvartfinalerne. Men det er svært at sige, synes jeg. Han er vanvittigt karismatisk. Han er en entertainer helt ind i hjertet. Altså kan virkelig komme ud over en scenekant, som få andre i gamet kan. Han er rigtig god til at se, og det mener jeg virkelig som et kompliment, de mest oplagte ordspil inden for et emne. Han tager ligesom de punchlines, som jeg har ikke lyst til at kalde det lavt hængende frugt. Det lyder som om det er det er det overhovedet ikke. Han tager det som måske folkeligt. Han ser de linjer, som er avancerede nok til at være virkelig, virkelig gode, men forståelige nok til, at alle i salen vil kunne se, hvorfor det er en fucking fed linje. Og det betyder, at han får en masse larm fra publikum, og det betyder, at han kan forhåbentlig, hvis han har en god dag, køre det momentum. Ligesom og sådan lidt snowball derfra. Han rebuttler virkelig godt. Han er rigtig god til at tage en linje, du har sagt, og så sige noget inden for samme emne, som er bedre, eller som bare vildere. Så jeg synes, det bliver sjovt at se. Jeg kunne godt se ham gå til finalen. Jeg kunne også godt se ham tabe i et opsæt mod en newcomer, afhængig af hvordan bracketen ender med at se ud. Janus Forsling er tilbage for helvede. Det er jeg personligt super glad for. Han var ikke med sidste år, men var i stedet vært på DM's livestream som en form for kommentator. Men han er med som deltager igen, og han vandt Vestfinalen, og derfor også kvalificeret sig til første seedingslag. Jeg tror, jeg taler for rigtig mange, når jeg siger, at Janus Forsling er en af de bedste battle rappere, Danmark nogensinde har set. Og jeg tror personligt ikke, vi har set ham peake endnu. Jeg tror ikke, han har ramt sit højdepunkt endnu. Hvilket også er ret vanvittigt at tænke på, fordi hans topniveau er allerede helt utroligt højt. Han puncher sindssygt godt.
Han har nogle virkelig, altså han freestyler punchlines, som mange ville ønske, de kunne skrive. Og det gør han med en sans for wordplay og sådan dobbeltbetydninger, som ret få besidder. Han er kreativ og meget vidende om ret mange emner, hvilket betyder, at når man giver ham et emne til en freestyle-runde, så ser han tit måder at disse andre på, som mange andre nok ikke havde fisket ud af det emne, hvilket klart er en stor styrke. Han, nu må vi se, han har også haft, jeg tror sidst han var med, var i, det har været 2023, hvor han tabte til Flammen i 8. Men nu hvor han er, som seedingslagene ser ud nu, har jeg svært ved at forestille mig, at han ikke skulle gå videre fra de første runder. Det vil jeg synes var meget overraskende. Han har også været sådan rimelig aktiv. Han har sidst jeg så ham freestyle var til Tag Team Torsdag i sommers, hvor han også bare var simpelthen så utroligt dygtig. Og der var det længe siden jeg havde set ham sidst. Så det er sådan lidt, jeg ved ikke hvor meget han får øvet. Jeg ved han er en travl mand, kone og børn og bachelor og det ene og det andet. Men hvis han er på, så er han urørlig, efter min mening. Vi ryger ned i andet seedingslag nu. Vi har Vincent. Vincent er vanvittigt dygtig. Han er meget traditionel i sin tilgang faktisk, sådan med den måde han rapper på. Han finder en punchline, han sætter den op. Han rammer med et eller andet dobbeltbetydning med et ordspil, som typisk slår vanvittigt hårdt. Når han puncher, så puncher han hårdt. Så når jeg siger traditionel, så mener jeg på sådan en sådan setup punchline manier, hvor sådan en som Elias Benafia kan være lidt uortodox med sine flows og sin sådan lidt fysiske comedy, han angriber tingene fra en lidt anden vinkel, så Vincent han går meget sådan lige efter bolden, lige efter punchlinen. Og han er ikke bange for at tale grimt til sin modstander, hvilket jeg synes er en undervurderet kvalitet, fordi jo, selvfølgelig emnebehandling, wordplay, flow, multirim og sådan noget, alt sammen svære ting at gøre. Men Vincent han forstår, at det også i høj grad er en konkurrence om at disse sin modstander. Og der kan han altså være ondskabsfuld med sin rim. Og det mener jeg på den aller bedste måde. Han har nogle vanvittige disses. Han har vanvittigt wordplay. Han fanger nogle ordspil, nogle dobbeltbetydninger i sine emner, som vil tage mange andre rappere lang tid at finde på, hvis de skulle sætte sig ned og skrive dem. Men den måde, han kan trække ordspil ud af, hvad der virker som tynd luft, er tynd luft, uden blå luft hedder det. Vanvittigt imponerende. Han har været super aktiv resten af året. Han har battlet meget til One Battle. Jeg så ham også til Østfinalen, hvor han kom på anden pladsen i en battle, som var ret tæt. Jeg tror måske, så vidt jeg husker, jeg vil have givet den battle til ham. Jeg synes også, han har vundet nogle battles, som dommerne har givet hans modstandere nogle gange. Men jeg synes det er klart, han er en af de bedste i Danmark overhovedet. Og jeg tror også, han går virkelig, virkelig langt. Spasma, han er også andet seedingslag. Han kom på anden pladsen i 2023. Jeg kan ikke huske, hvor langt han var sidste år, men husker det som rimelig langt. Han var i finalen til SmackDown. Battlede Flammen 2 gange, både i upper bracket finalen og så i selve finalen.
han flower vanvittigt godt. Altså han er en af de freestyle rappers, som faktisk lader til at føle sig ret godt hjemme på nogle af de sådan mere trappede eller poppede beats, der har været nogle gange. Altså det er som om han kan sagtens lige fyre op for et triplet flow, køre noget dobbelt tempo, komme tilbage. Altså sådan han finder de der pockets i beats, og så flyder han vanvittigt godt på dem. Jeg tror han er en af de freestylere, som flower bedst rent freestyle-mæssigt. Han har en fed attitude, hvilket også, altså udstråling er en god del af det, synes jeg. De der, han så sine solbriller på, og så er det som om det er en eller anden form for superkraft, han har. Ja. Han er vanvittigt god. Jeg tror dog, og det uden at røbe for meget, så skulle der gerne komme færre trap beats i år. På grund af ting, jeg ikke synes, jeg skal afsløre endnu. Men sådan er det. Og det ved jeg ikke, om det måske kan være lidt en svaghed for ham. Nemlig fordi ikke fordi han ikke kan rap på boom bap, det kan han sagtens. Altså, det er en vanvittig dygtig til også. Men jeg tror, det er en af de ting, han er sådan meget mærkbart bedre til, end mange af sine modstandere. Det er at flow på nogle lidt hurtigere beats. Så hvis der ikke er nogen af de hurtige beats, så bliver det måske svært for ham at vise af den kontrast. Men nu vil vi se. Flammen er også i andet seedingslag, og også en af de bedste, vi har i landet, tror jeg. Jeg synes, han minder meget om Vincent i sin tilgang. Han kører meget det der setup punchline. Han finder et punch inden for emnet. Punchet skal gerne have en eller anden form for dobbeltbetydning, et ordspil, et eller andet. Han sætter det op, og så rammer han det rimelig fucking hårdt. Han er også vanvittigt karismatisk. Man kan godt mærke, at han er meget scenevandt. Han er ude til mange, altså han spiller mange shows, om det så er koncerter, eller OTS shows, eller diverse andet freestyle battle rap, han deltager i. Han har noget x-faktor, som gør, at publikum kan forbinde sig selv med ham meget, meget nemt. Super karismatisk. Og jeg tror også, det var måske en af grundene til, at han slog Janus Forsling, da de mødtes sidste gang i 2023. Fordi han bare, altså han kom ud over scenekanten på en anden måde. Han rimer sindssygt godt. Og jeg tror, det er næsten en svaghed, fordi han får det til at se så nemt ud. Han har nogle sådan, ja, han dropper meget sådan casually 4-stavelsesrim midt i sin bar, inden han overhovedet når til punchet, og det er virkelig imponerende at kunne gøre det i freestyle og gøre det så hurtigt. Men fordi han gør det næsten hele tiden, og så laid back, og det ikke nødvendigvis er et punchline, så kan det godt være, at man ikke lægger mærke til det. Men han har nogle vanvittige, altså rig indimellem, som bare er virkelig, virkelig godt tænkt. Han flower godt. Han kan også passe ind over næsten alle beats. Og så det han også gør meget, som, det ved jeg ikke om, altså nødvendigvis er en styrke, eller om det skulle vise sig at være en svaghed. Han er rigtig god til ligesom at bygge sig selv op, samtidig med at disse sine modstandere. Han tager gerne en lille pause fra sine modstandere, til ligesom at fortælle, hvorfor han sælger det shit. Og fordi han er så aktiv i alt muligt andet rap, så har han også ret meget at sige. Og han har en masse sådan hip-hop cred, som er oplagt at trække på. Så vi må se, om det ligesom er noget, han så bruger til sin fordel, eller om nogle gange kan man komme til at gøre det som, altså på bekostning af et godt diss. Og igen, det er måske meget min personlige præference. Jeg synes, det er fedt at få sagt nogle onde ting af sine modstandere, i stedet for at tale for meget om sig selv. Jeg synes ikke, han taler for meget om sig selv. Nu kommer jeg også til at sætte det lige lovligt meget på spidsen, men
Hvis jeg skulle finde en svaghed på flammen, kunne det godt være det. Så har vi Hazi, MC Puttegris, AKA. Der er noget med en frø på et tidspunkt. Jeg tror, han battler under navnet Hazi i år. Men nu vil vi se. Hazi er fed. Hazi er sjov. Han er meget stabil. Altså han har rappet længe. Han er meget erfaren. Han er også sådan rimelig sådan traditionel i sin tilgang. Jeg synes han kan flow rigtig, rigtig hurtigt. Han kan også lave nogle uorthodoxe flow. Han kan have en masse sådan internal rhymes midt i sin linje. Og så gør han så rigtig meget i sådan ordspil, men også bare sådan små sproglige finter. Kan han godt lide. Meget med sådan homofone linjer, altså ting der lyder ens, men har andre betydninger, kan gentage sig selv som en form for callback og sådan noget. Hvilket er ret fedt. Jeg tror det bliver meget spændende at se, hvem han skal møde. Han skal møde, altså fordi som seedingslagene er, han er i andet seedingslag. Det betyder, at jeg vil gå stærkt ud fra, at han skal møde nogen fra tredje seedingslag. Og jeg synes forskellen mellem andet og tredje lag er meget lille. Jeg synes der er nogle virkelig stærke spillere i tredje lag også. Så jeg synes det bliver spændende at se, hvem han skal møde i turneringen. For jeg tror det kommer meget an på om bracketen former sig til hans fordel, hvor langt han når. Men han er også en entertainer. Altså han forstår at connecte med publikum også på en ret stærk måde. Men nu vil vi se. Jeg synes det er også han plejer at sige, hvert år, at det er sidste gang han stiller op. Og så stiller han op igen næste år alligevel, og så kommer han til at kvalificere sig. Så det er også spændende, om det betyder om det er fordi han bare er så god, at han nærmest kvalificerer sig uden rigtig at prøve, eller om det betyder, at han måske ikke havde øvet sig så meget, som han ville have gjort, hvis nu det var fordi han hvis han havde gået benhårdt efter guldet for eksempel. Vi er nede i seedingslag nummer 3 nu. Tror jeg. Måske ikke. Måske er det stadig 2. Jeg har glemt at slide her på. Oh well. Acapelle er også vanvittigt dygtig. Jeg har set ham meget til One Battles især, og også et par gange til Tag Team. Han er altså vanvittigt farlig på de mindre scener. Og det er det, jeg tror er lidt spændende, fordi mit indtryk er, at han nogle gange kan have lidt svært ved at komme ud over de større scener, som det er til DM. Den grå hal er, det er 1700 mennesker potentielt, der alle sammen skal connecte med en punchline. Men for i et lidt mindre rum, for 100 mennesker, så er han altså giftig. Fordi hvis man fanger hvert et ord, og han er on point, så er han meget, meget, meget svær at fuck med. Han multirimer rigtig, rigtig godt. Jeg ved ikke om det lader til, jeg ved ikke om han er bevidst om det, men sådan, det lader til, at det er et stort fokus for ham, at sådan, han vil gerne have mange stavelser i sin rim, og det får han også ofte. Så nogle gange så går han måske mere efter det rigtig, rigtig gode rim, end han går efter det gode punch. Og det kan også, ja, så hvis han er mod en mere sådan punchline tung rapper, kunne det måske godt være en ulempe for ham. Sorry. Også Michel har kvalificeret sig igen i år. Jeg synes han er svær at sige så meget om, for det er længe siden jeg har set ham freestyle. Han har brugt det meste af år på at fokusere på sin musik, som er rimelig banger, by the way. Jeg har også skrevet, at han er vanvittigt god på et beat, og det er også klart, fordi det er sådan han oftest rapper. Han laver rigtig meget musik, han indspiller,
Og han er virkelig, virkelig tight, og kan flow over stort set alle beats. Han har nogle stærke rebuttals, men måske er han lidt rusten. Der mangler et T til dem af der så med på PowerPoint, men der skulle stå lidt, ikke lyd. Måske er han det, fordi det er længe siden han har freestylet. I hvert fald i et sådan konkurrenceformat. Fordi han har haft travlt med sin musik. Han har indspillet, han arbejder på en plade, så jeg kan forstå. Så det bliver spændende at se, hvor meget tid han har haft i mellemtiden til at få freestylet. Til at få battle. Det bliver interessant. Men det er længe siden jeg har set ham, så det er længe siden jeg har set ham optræde. Så det bliver spændende, hvor han ligger. Conradi er den næste. Conradi er også næsten et wildcard, synes jeg. Han kan nå vanvittigt langt, hvis han har en god dag. Han er en af de sådan mest karismatiske freestyle-rappere i gamet. Måske den mest karismatiske freestyle-rapper i gamet lige nu. Han er helt utrolig likeable. Og det betyder også, at han selv hvis han har en off-dag, så kan han nogle gange bære den på ren karisma. Jeg tror, han har, uden at have nogle konkrete eksempler, så nogle gange, så kan han godt vinde battles. Han burde have tabt alene, fordi han er så, så nem at kunne lide, og så nem at holde med. Han er virkelig, virkelig sjov. Han ser humoren i mange ting, som mange andre battle rapper ikke nødvendigvis lige fanger. Han kan trække nogle jokes ud af nogle ret absurde situationer. Han flower vanvittigt godt. Han har noget af det, som sådan Elias også har. Nogle af de der sådan lidt hurtigere, lidt uorthodoxe flows. Og så er han også rigtig, rigtig god til ligesom at komme. Altså han er god til at recover. Hvis han stumbler en linje og sådan noget, så bruger han det næsten til sin fordel. Hvilket er en kæmpe, kæmpe styrke, synes jeg. Fordi som det er med de fleste, der freestyler en gang imellem, så fucker man lige noget op, eller så rammer en linje ikke så hårdt, som man troede, den ville. Men der kan Conradi meget hurtigt tage den mangel på reaktion eller et eller andet, og så vende det til sin fordel ved at have en halv bar om mangel på reaktion, eller noget andet, fuck det, og så køre videre. Altså han er meget god til at se, få respons fra publikum, og bruge det til at give sig selv energi. Men det tror jeg også kommer meget an på matchuppet, hvordan det ser ud for ham. Jeg håber han når langt, fordi han er simpelthen en fornøjelse at se. Kæmpe underholdningsværdi hver eneste gang han er på scenen. Jæger er også lidt et wildcard faktisk. Han kunne nå helt utrolig langt. Afhængigt af hvilke emner han får, hvilken slags dag han har. Han vinder meget. Han vinder meget over folk, som ofte vil være seedet højere end ham. Hans styrker er blandt andet emnebehandling. Jeg tror, han er en af dem, der sådan er allerbedst til at holde sig til et emne, og simpelthen virkelig virkelig trække alt den saft, og alle de potentielle punchlines, der er ud af et emne. Han har næsten ingen fyldelinjer. Han har sådan alle de linjer, han har, kommer til at handle meget direkte om emnet, og det tror jeg ofte dommerne vil kunne have. Nu ved jeg ikke, hvem alle dommerne er endnu, men det er noget, som dommer ofte sætter pris på, fordi det er en skill, der er nem at opdage. Det er sådan en meget umiddelbar ting at opdage, nogen er gode til, og Jæger er rigtig fucking god til det, hvilket også gør ham lidt til sådan en publikumsdarling. Publikum elsker Jæger. Det kan jeg forstå, Jæger er god. Og jeg tror også godt, han kan ride lidt på den bølge, at han sådan at få noget energi fra publikum, og lade sig påvirke det, og så vende det til sin fordel. Han er meget tilstedeværende på scenen. Han er meget velartikuleret. Men jeg tror også en af grundene til, at publikum så godt kan lide ham. Man kan altid forstå ham. Ikke
ikke altid kan forstå, men nogle gange for eksempel med sådan en som Elias og Conradi, der kan nogle gange gå rigtig, rigtig hurtigt, og hvis man ikke altid tænker på samme frekvens, som de gør, så kan det være lidt svært at følge med, og nogle gange går der ting lidt tabt. Jæger, han ved altid, altså han har publikum i sin hulehånd, han kan ligesom, han fører folk fra A til B til C til en punchline, lige i, altså på en eller anden måde i det helt rigtige tempo, til at folk forstår det, fordi nogle gange skal det ikke være, altså så kan det være fedt, at det er avanceret, men nogle gange kan det også blive for avanceret til at publikum fanger det hele, og der kan det altså være en fordel at fange, ligesom det er også det, som Lette Gade er rigtig god til, at se de linjer, som er oplagte, som man ved får larm for. Så det tror jeg er en af hans største styrker. Dopamin. I må ikke tro, at det er falsk, når jeg siger, at jeg er kæmpe dopamin-fan. Han er en af dem, jeg har valgt at kalde det en dark horse. Jeg synes, at dopamin er han vanvittigt dygtig. Han har sådan en sjælden gang imellem, så rammer han et næsten sådan guddommeligt niveau, som jeg synes er meget, meget, meget smukt at se. Det er dog ikke så ofte, han gør det. Og jeg tror, det han gør, eller det som det ser ud som han gør, det er, at han fokuserer rigtig meget på wordplay, rigtig meget på dobbeltbetydninger. Og det ved man også, når man ser, hvis man ser ham i skrevne battles, at han leder efter punchlines og wordplay i alt han gør. Og det betyder, at han nogle gange, han vil hellere ofre en linje på ikke at sige noget, end han vil sige noget, der ikke havde et eller andet wordplay i sig. Hvis det giver mening. For jeg tror, han tænker, hver gang han får et emne, så tænker han, okay, hvor mange ord kan jeg få til at lyde som andre ord inden for det her emne? Og så er det det, jeg vil gøre. Og hvis jeg ikke finder de ord, jamen så kommer jeg til at sige noget bullshit, mens jeg leder. Men så, hvis han finder det, så er han virkelig, virkelig crazy. Han har nogle ret fantastisk. Han schemer rigtig godt i skreven battle rap. Så han kunne, altså virkelig, hvis han rammer sit A-game, så synes jeg, så er der altså mange, han potentielt godt kunne slå, selv af de store kanoner. Også, og det er noget af det, som jeg synes, også en af grundene til, at jeg så godt kan lide ham. Jeg ved ikke, om det er nødvendigvis en kæmpe styrke i en freestyle-turnering, men han har den der, altså næsten karikeret tilstedeværelse, som gør, at han også bare altid er super, super underholdende at se. Og det er, jeg ved ikke, altså jo, jeg synes det er en fordel, fordi det betyder, at jeg altid glæder mig til en dopamin-battle, men det kan også nogle gange være en ulempe, fordi han maler lidt en skydeskive på sig selv, ved at være så meget en karakter, og gå så meget all inde på det. Altså på den måde er han næsten lidt så, der går lidt sådan Captain Doom i den, bortset fra, at det er dopamin hele tiden. Det er ikke en paryk eller et par solbriller, han kan tage på. Jeg tror, hvis han har sit Adidas-sæt af, så er han Adidas-sæt på inden under os. Som en form for ham. Det er min analyse i hvert fald. En anden, jeg også vil give titlen Dark Horse, det er Lil Lars fra Vejle. Han er meget klassisk setup punchline, næsten helt sådan gammeldags Fight Night old school, med den måde han rapper på. Nogle gange også den måde han flower på, er meget sådan, meget, meget klassisk, meget old school. Han er vanvittigt dygtig til at emnebehandle også, at det er også noget, han fokuserer rigtig meget på. Jeg glæder mig til at se, det er længe siden jeg har set ham freestyle. Han var også med sidste år, hvor jeg synes han klarede det godt, men desværre var ud ret tidligt. Jeg går ud fra, at han er blevet bedre i år, for jeg ved, han jo rapper ret meget. Han har haft nogle upsets, altså han har battlet meget, der har været en del shows i Jylland, som jeg ikke selv har kunnet deltage i som publikum, men som jeg efterfølgende har læst, hvor han har altså vundet over nogle af de rimelig tunge drenge. Så jeg tror, altså en gang imellem, så har han
så har han et eller andet vildt at komme med. Så jeg kunne også godt, igen afhængig af hvordan bracketen ser ud, kunne han godt være en af dem, der lavede et opsæt. Men nu må vi se. Hvid Støj. Jeg ved ikke, hvad jeg kan sige. Altså dem, der kender Hvid Støj. Han er meget karismatisk. Meget, meget sceneerfaren også. Han har fucking freestylet for evigt. Han har nogle gange en tendens til at have lidt mange fyldelinjer. Gerne og med sit eget navn. Du ved det hvide stik historie. Jeg er kommet for at rap. Og så altså videre, hvilket selvfølgelig er bedre end ikke at sige noget. Men det tror jeg måske nok er hans største svaghed. At han kan godt bruge ret lang tid på ikke at sige så utrolig meget. Altså han er en dygtig freestyler, ingen tvivl om det. Jeg har svært ved at se ham slå nogle af de første seedede, though. Og til sidst, i fjerde seedingslag, har vi Jens Emil. Ham ved jeg simpelthen ikke så utrolig meget om. Jeg har kun set ham freestyle en gang til One Battles Champions Night, hvor han var god. Jeg så ham ikke til det One Battles event, hvor han vandt turneringen, og derved kvalificerede sig til Champions Night, desværre. Så jeg tror måske, jeg har kun set ham i en eller to battles. Han kunne også godt være en dark horse igen. Han har vundet over nogle store folk til nogle One Battles arrangementer. Jeg synes, han er super. Han er rigtig dygtig på et beat. Meget, meget tight. Rent rytmisk. Jeg ved, han er trommeslager, er jeg ret sikker på. Så det er noget. Men derudover, så jeg glæder mig rigtig meget til at se ham til DM også. Og derfor håber jeg egentlig også, at han når langt. Bare fordi så kan jeg se flere Jens Emil battles. For dem har jeg desværre ikke set så mange gange. Jeg ved jo ikke, hvordan en bracket kommer til at se ud. Det eneste jeg ved, det er, at hvad skal man sige, lige pause. Okay, jeg ved jo ikke, hvordan turneringen kommer til at se ud. Det jeg ved, det er, at vi har 4 seedingslag. Det vil altså sige, at og 4 rapper i hvert seedingslag, således at vi har 16 rapper, 4 seedingslag. På den måde har hver person fra det første seedingslag mulighed for at møde en person fra fjerde seedingslag, og de 4 fra andet seedingslag skal så møde 4 fra tredje seedingslag. Det er i hvert fald sådan, det har været de andre år, hvis jeg ikke tager meget fejl. Men af gode grunde, så ved vi jo ikke endnu, og jeg går heller ikke ud fra, at rapperne ved det. For det vil næsten være snyd, tænker jeg, hvis de på forvejen vidste, hvem de skal rappe imod. Det plejer først at blive offentliggjort på dagen, hvordan line-up'et ser ud. Men, eller ikke hvordan line-up'et ser ud, hvordan turneringsformatet bliver, hvem der skal møde hvem. Jeg har dog bare sådan rent for sjov forsøgt at lave en bracket ud fra de føromtalte præmisser, hvor jeg ligesom har placeret de 4 i første seedingslag i hver deres hjørne af bracketen mod en tilfældig fjerde seedet, og så gjort det samme med henholdsvis de andre og tredje seedet, og så vil jeg ud fra det prøve at lave en eller anden en form for prediction i hvordan det kunne se ud. Og det er naturligvis ren spekulation. Men lad os prøve at se på det. Det vil altså sige, at lad os sige, hvis vi starter oppe i venstre hjørne, så har vi Det Lette Gade mod Dopamin. Nedenunder det har vi Vincent mod Conradi, Flammen mod Ossi Michel. Vi har hans lillebror mod Jens Emil. Vi har Elias Benafia mod Hvid Støj, Spasmager mod Acapelle, Hassi mod Jæger, Janus mod Lil Lars. Igen, jeg har sat nogle tilfældige ind
på de forskellige pladser, for at se, hvad der sker. Men jeg synes, det kunne være en sjov et lille eksperiment for at se, hvordan man kunne gætte på, at turneringen potentielt kunne forløbe. Jeg tror, hvis det ser sådan her ud, så tror jeg, at den Lettegade slår Dopamin. Jeg synes, det er et sjovt matchup, fordi igen, hvis Lettegade har en off-dag, og Dopamin rammer et eller andet vanvittigt niveau, så kunne det være et virkelig, virkelig sjovt upset, og noget, som jeg gerne vil se. Det synes jeg kunne være super spændende, hvis Dopamin slog den Lettegade. Jeg tror ikke, der er andre fra det øverste seedingslag, som Dopamin kunne slå. Så det er også... Men jeg tror virkelig, det er... Altså jeg tror 9 ud af 10 gange vinder Gaden over Dopamin. Og den 10. gang er, hvis Gaden er blevet... det ved jeg ikke. Blevet ramt af en bus på vejen til den grå hal. Og derfor er jeg helt chokeret. Og Dopamin, han har taget nogle vanvittige steroider. I form af bare sådan de kemikalier, der i forvejen findes i hans hjerne. Men alligevel, jeg tror, det kunne være et upset. Selvfølgelig det er overhovedet garanteret, at den her battle overhovedet kommer til at ske. Det er ren spekulation. Men alligevel, jeg tror 9 ud af 10 gange, at Gaden slår Dopamin i det her tilfælde. Så har jeg Vincent over for Conradi. Igen ved jeg ikke, om det kommer til at ske. Jeg tror, Vincent tager den her battle. Jeg synes ikke, det er så klart. Conradi kunne godt vinde over Vincent på nogle gange. Men jeg har lidt svært ved at forestille mig. Jeg synes, Vincent han er simpelthen så helt utrolig skarp. Men det er en sjov kontrast, fordi Vincent han er knivskarp, han puncher hårdt, han rimer godt, han er måske den bedste sådan wordplay-mæssigt. Hvis ikke ham, så er det Janus. Men Conradi har den der X-faktor, som Vincent måske ikke altid har, når han er på scenen. Så det er sådan lidt, om han kan han punchline ham i stykker, eller vil han blive overrumplet af jokes og flow-sekvenser og sådan der og entertainment-værdi. Kunne også være spændende. Så jeg kunne også godt se, den går begge veje. Men jeg tror, at hvis de møder hinanden, tror jeg, at Vincent tager den. Men jeg synes også, den er spændende, fordi igen, hvis bracketen så kunne se helt anderledes ud, så er der... Så kunne Conradi godt gå videre. Jeg tror, hvis der var andre mennesker i det andet seedingslag, som han mødte, så kunne han godt vinde mod dem. Men igen, jeg har gjort det helt tilfældigt her. Flammen mod også Michelle, der tror jeg, Flammen tager den. Det tror jeg, han gør. Ja, også 9 ud af 10 gange. Jeg har svært ved at se, hvordan den skulle gå andre veje. Igen, jeg har meget svært ved at sige så meget om Ossie Michelle, fordi jeg ikke har set ham freestyle siden sidste DM. Jeg tror ikke, jeg har set ham rappe siden sidste DM. Kan det passe? Det tror jeg. Jo, der har været nogle bunker ting, han har rappet til, mener jeg. Ja. Men nej, jeg tror Flammen tager den, hvis de mødes. Jeg tror, han tager den sådan forholdsvis overbevisende også. Lillebror Jens Emil er blevet matchet op i min simulation. Jeg tror, Lillebror tager den. Det her kunne også godt være et potentielt upset. Jeg tror, ja. Ellers så skulle det også være, hvis Jens Emil mødte Gaden på en off-dag. Men jeg tror i begge de tilfælde, så tror jeg desværre Jens Emil han taber. Jeg håber ikke han gør. Jeg holder som udgangspunkt lidt med en underdog hver gang.
Men jeg tror, lillebror tager den. Jeg tror, han er for scenevandt. Jeg tror, han er for... Jeg tror han er for erfaren. Han er for smooth med sin diss. Til at han kan lade sig overrumple i ottendedelsfinalerne. Hvis vi går over mod højre side af bracketen, øverst i højre hjørne, har jeg sat Elias mod Hvidstøj. Den tror jeg, Elias Banafia tager. Det tror jeg, han gør rimelig klart. Jeg tror, den er, altså sådan, den er egentlig sådan, jeg tror ikke, der er nogen fra fjerde seedingslag, som Elias ikke slår rimelig komfortabelt. Og jeg tror desværre heller ikke, at der er nogen fra første seedingslag, som Hvidstøj vil vinde over til DM. Dermed ikke sagt, at de ikke er gode i fjerde seedingslag, eller at Hvidstøj ikke er god. Jeg tror bare lige, det her matchup, den er rimelig stacked i Elias' favør. Men det tror jeg ikke, der er sådan nogen... han er forsvarende mester. Altså, det vil være overraskende, hvis han ikke gik videre fra første runde. Så har vi en af de mere tætte, synes jeg. Spasmager mod Acapelle. Jeg tror virkelig, hvis de mødes, at den rigtig meget kunne gå begge veje. Virkelig. Netop fordi jeg regner med, at vi har nogle lidt mere old school hip-hop beats, som jeg tror er lidt mere a cappella-stil, end det Spasmagers. Jeg tror, eller Spasmager er også rigtig god på de beats, men som jeg tidligere sagde, så tror jeg virkelig, han vil kunne brillere på en måde som a cappella. Ikke nødvendigvis kunne, hvis det var nogle lidt hurtigere trap beats eksempelvis. Samtidig har vi det der med, at a cappella er bedst på de lidt mindre scener, hvor Spasmager er super komfortabel foran et stort publikum. Og også bare sådan tilbagelænet på en lidt anden måde. Så jeg tror, jeg vil i det her tilfælde vil jeg give den til Spasmager, hvis de mødtes. Men det kunne snilt gå den anden vej. Vi bevæger os lidt længere ned i bracketen. Der har jeg sagt, at Harsi møder Jager. Jeg tror, det her så indtil videre har det været, at den højst seedede er gået videre hver gang. Jeg tror, Jager vil tage den her. Det tror jeg, selvom han er seedet et lag under Harsi er. Jeg tror, han er simpelthen, jeg tror, han er for stabil. Jeg tror, Harsi kan godt have tendens til at være en lille smule shaky. Og jeg tror, fordi hvis Jager kan emnebehandle på en måde, som giver ham en edge i det her matchup. Jeg tror også, det vil være tilbøjelig til, igen, hvis bracketen ender med at se anderledes ud, hvilket den med rigtig stor sandsynlighed gør. Ellers kommer det til at se sketchy ud, hvis det er præcis, som jeg forudsiger. Men jeg tror for eksempel, hvis vi byttede rundt på Jager og Conradi, så tror jeg faktisk, Conradi går videre. Jeg tror også godt, han kunne vinde over Harsi, hvis det var anderledes. Jeg tror ikke, Jager kunne vinde over Vincent til gengæld, men nu har vi se. Så jeg tror Jager tager den herfra, hvis de mødes i en 8. finale. Den sidste 8. finale er i den her simulerede udgave af DM, er Janus Forsling mod Lil Lars. Jeg tror ikke overraskende, at Janus Forsling vil vinde, hvis det var sådan, de var. Lil Lars er dygtig, men Janus er bare på det andet niveau. Har også rappet meget, meget, meget længere. Så jeg tror ikke. Jeg tror, er der nogen... Jeg tror, det vil være svært for Lil Lars at gå videre fra 8. finalerne, desværre. Men
Jeg håber det, igen, jeg håber det. Jeg håber på Samir eller Lars. Jeg håber på, der er en fra fjerde seedingslag, der går videre, hvilket det. Men jeg forudsiger det ikke rigtigt. Jeg tror desværre lidt, at det nemmeste, jeg tror, at alle fra det første seedingslag er i live efter 8. ved at skyde på. Men altså, jeg håber på et upset. Det kunne være fedt, hvis det bliver anderledes. Den første kvartfinale er øverst til venstre i den bracket, jeg har tegnet, hvor den lette gade i så fald skulle møde Vincent. Og de var i finalen mod hinanden i DM's østfinale på Støberiet, hvor den lette gade vandt. De mødtes også i Champions Night One Battles for ikke så længe siden, hvor den lette gade også vandt over Vincent. Så jeg synes personligt, at Vincent vandt begge de battles. De var begge to virkelig, virkelig gode i det. Så jeg er ikke sådan, jeg synes ikke, det er nødvendigvis det, at han blev robbed eller noget. Hvis jeg var dommer i dem, havde jeg givet dem til Vincent. Jeg tror også, at Vincent han ville tage den i det her tilfælde. Jeg synes han puncher bedre. Det tror jeg. Men altså, den lette gade kunne også godt tage den på entertainerværdien, som nok er en af de ting, Vincent han jeg vil ikke sige mangler, men sådan er en af de ting, han måske ikke ligesom lige, det er ikke en del af hans battlestil på samme måde som, men hvor det skal en af gadens allerstørste styrker, så muligvis så kunne han have taget den. Jeg tror Vincent han er skarpere hver eneste gang jeg ser ham, og jeg tror at det her kunne blive et af de første sådan upsets, hvor hvis vi ser en rigtig stærk den lette gade i 8. og så igen han er Danmarks mester af flere omgange, og så møder Vincent, som ikke har stået i en DM-finale før, men jeg tror han vinder den. Det kan bestemt gå begge veje. Det kan meget komme an på battlen. Jeg tror jeg vil give den til Vincent i den her simulation. Flammen mod lillebror. Jeg tror Flammen tager den. Jeg ved de har battlet mange gange før. Jeg tror sidst jeg så dem møde hinanden til DM, der vandt lillebror og kom i finalen. Af den grund jeg synes Flammen er lige det skarpere. Det kommer meget an på emnerne, tror jeg. Jeg tror det kommer meget an på momentum. Hvis lillebror rammer eller får et godt emne, får landet nogle gode punchlines, og kan køre videre på det momentum, så kunne det være farligt for Flammen. Men jeg synes at de fleste af de ting Flammen gør godt, gør han også bedre end MC Lillebror gør. I mange tilfælde i hvert fald. Så jeg tror jeg vil give den til ham. Jeg synes han er mere stage presence. De har begge så meget presence, men på en meget anden måde, hvor lillebror er mere sådan, han er tilbagelænet, afslappet, glimt i øjet, er Flammen meget helt ud over scenekanten, in your face, både hvad angår publikum og sin modstander. Jeg tror Flammen vil tage den. Elias Benafia mod Spasmager i en kvartfinale, vil jeg tro Elias tager den. Jeg synes de er gode til mange af de samme ting, men jeg tror og synes at Elias er bedre til mange af de ting. Jeg synes Elias typisk er lidt sjovere. Han er mere kreativ i sin humor. Han er meget uortodox i sin tilgang til flow, hvilket Spasmager egentlig også er. Jeg synes Elias gør nogle lidt flere ting med det. Og så tror jeg bare Elias Benafia, han puncher ofte lidt bedre end Spasmager gør.
Han gør sig mere i wordplay og dobbeltbetydninger, end Spacemaker gør, og jeg tror, det vil skubbe ham over kanten, hvad angår et potentielt matchup her. Hvis Jæger og Janus Forsling møder hinanden i en kvartfinale, så vil jeg give den til Janus. Så god som Jæger er, så tror jeg ikke rigtig, han kan hamle op med Janus Forsling. Jeg tror, han vil blive tromlet over af rent sådan. Jeg tror, der vil være for mange gode linjer til, at man kan charmere sig ud af den, eller have emnebehandle sig ud af den. Jeg tror, jeg ved ikke, om jeg har så meget at sige om det matchup. Jeg tror, de fleste vil forestille sig, at Janus han vil vinde den, hvis de mødtes. Hvis jeg har haft ret i bare noget af det her, så vil semifinalerne jo se fuldstændig hjernedødt spændende ud. Og det kunne gå rigtig, rigtig, rigtig mange veje. Der er i det hele taget et super stærkt lineup. Der er altså rigtig, rigtig mange virkelig dygtige rappere her, som afhængigt af, hvordan bracketen ender med at se ud, hvilken dag det er, hvilket emne de får hver især, så er der mange af dem her, som bare er så utroligt dygtige, og det er så få millimeter, der adskiller dem, at semifinalerne kan se super forskellige ud, afhængigt af, hvordan det går. Jeg forestiller mig igen i den her fantasi-bracket, jeg har lavet, at vi har Vincent mod Flammen i den første semifinale, og så Elias Benafia mod Janus Forsling i den anden. Jeg tror, i en Vincent-Flammen matchup, tror jeg Vincent tager den. Jeg tror, han bliver finalist på baggrund af det. Så vidt jeg ved, har Flammen aldrig vundet over Vincent i en officiel freestyle battle. Sådan mener jeg, det er. Ikke fordi jeg ikke tror, han kan. Det kan han sagtens. Jeg tror, det er, at deres stil er meget ens. Deres styrker er meget de samme styrker. De er begge to knivskarpe i deres punchlines, i deres wordplay, og det er meget der, de lægger fokus. Jeg tror, jeg vil give Flammen en edge, hvad angår karisma og stage presence. Måske også i flow, men jeg tror bare, jeg synes Vincent er lige det skarpere i sine punchlines, i sine dobbeltbetydninger, i sin wordplay, hvor han netop fordi de begge to gør det så meget og er så gode til det, så bliver det også meget det battlen kommer til at handle om, og der tror jeg bare, at Vincent lige er det er en hård fin grænse. Jeg tror, at Vincent er lige over på den anden side af den grænse, i forhold til Flammen. Så derfor tror jeg tror godt, Vincent kunne komme i finalen for første gang, så vidt jeg ved. Jeg ser det for mig, og jeg ser det for mig i mange situationer. Med mindre, altså så skulle det være, hvis han mødte Janus Forsling tidligere, tror jeg måske han ville blive slået ud, fordi jeg tror nemlig også, at Janus Forsling vil slå Elias Benafia i den her situation. Måske. Og igen, det er selvfølgelig næsten rent gætværk. Elias er sindssygt dygtig. Han vandt sidste år. Det var også et år, hvor Janus ikke var med. Altså, nu vandt Janus så faktisk heller ikke sidste gang, han var med. Men jeg tror lidt, det er en... jeg kunne godt måske se for mig, at Elias han kunne blive lidt overrumplet af punchlines fra Janus. Det kunne gå begge veje, fordi
Elias er meget, han er lidt mere all-around. Han fokuserer på lidt flere forskellige ting. Han prøver nogle flere flows af. Han er mere, han inddrager humor i højere grad end Janus gør. Han er mere sådan henvendt til et publikum. Så måske, hvis dommerne foretrækker nogle af de ting, vil de kunne give den til Elias. Men hvis Janus han fokuserer på det han er god til, og bare punchliner, rimer, wordplayer, emnebehandler og sådan noget, så tror jeg næsten, at han er så god til det, at lige meget hvor mange værktøjer Elias Manafia har i sin værktøjskasse, så tror jeg ikke nødvendigvis, det vil være nok i sådan et matchup. Ikke hvis Janus han når sit topniveau. Og det lader til, at han er på et rigtig højt niveau. Han er jo første seedet, fordi han vandt Østfinalen. Så meget, som jeg ikke kunne være der til at se selv, men meget tyder på, at hans niveau er højt for tiden. Og derfor tror jeg, at han vil tage den her. Det betyder også, at vi også i den her simulerede turnering ender med en finale med 2 meget punchline fokuserede, meget rap fokuserede, ikke så meget pis. Nu skal du høre, hvorfor du er lort, hvorfor jeg er fed, og jeg får det til at rime godt, og jeg får det til at og jeg siger det på en måde, som ingen havde tænkt på at sige det før. Men det er også lidt en situation som Vincent mod Flammen, at det er nogen der gør, altså nogen der bestræber sig på at gøre lidt de samme ting. Og det er at punche og lave dobbelt betydninger. Og der i det her tilfælde tror jeg ikke der er nogen der gør det lige så godt som Janus forslag er. Så derfor så vil jeg forudsige at han vinder den. Jeg tror han tager den i år. Igen, det kunne være, at bracketen så helt anderledes ud. Jeg tror godt, han kunne potentielt tabe til Flammen, som han også, som ligesom i 23, hvis det mødes, og han kan vinde den på lige at være det mere karismatisk, det mere scene tilstedeværende. Han kunne som sagt også godt tabe til Elias tidligere, hvis det er. Jeg har svært ved at se det gå andre veje. Så det er ligesom min forudsigelse. Der kan være rigtig mange andre ting, naturligvis. Jeg kender overhovedet ikke bracketen. Jeg ved ikke, hvem der skal møde hvem, før I gør. Jeg håber på nogle upsets. Jeg tror, at det her det er mit bud i hvert fald, på hvordan det kunne se ud. Men ja, altså niveauet er ligesom det har været mange år, og også vanvittigt højt i år. Mange af de her battles kunne gå begge veje. Så det bliver super spændende at se. Der er DM den 1. november. Det bliver den grå hal. Der er stadig billetter i talende stund. Så må du ind og købe dem. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg tror det bliver en fest. Og jeg glæder mig. Jeg gætter, det er min prediction. Jeg synes det bliver spændende at se, hvordan beachene kommer til at være i år, sammenlignet med de andre år. Jeg mener ikke, det her ikke. Lige nu er det den eneste dommer, der er offentliggjort, er Luxian fra
fra Rap Slam Battles, blandt andet. Han har også været dommer på Østfinalen og Vestfinalen, er jeg ret sikker på. Så derfor kunne man godt forestille sig, at det var nogle af de samme dommer. Det var, husk hvor dommerne er for det. Det var Lucian og Nyx. Og jeg kan ikke huske, hvem den sidste dommer var. Selvom jeg kan finde det. Var det Mikkel Norup? Det var, det var Mikkel Norup. Det tror jeg, det var. Det ser lidt sådan ud fra deres opslag, men det er lidt svært at regne DM Freestyles Facebook ud nogle gange. Oh well. Så det godt. Det var det. Det var det for nu. Podcast. Tak skal I have.